Vi er lige kørt ud af Vejle, og Dryden er inde og handle. Jeg har lige spist en lille banan, og vi har cyklet 85 km. Vi er på vej til hjem til Aarhus. Klokken den er lidt i to. Og vi har haft rigtig god vind i dag, så det er gået rigtig godt. Vores gennemsnitshastighed inklusive pause og indkøb er 20 km i timen, så det er okay. Brug din dryde, jeg vil op til at montere. Jeg ligger 40 km hjemme. Der er ikke sket noget. Det er lige bare gået godt. Jamen, medvind. Vinden blæser i den rigtige retning. Og Grækens er blevet optimal. Han kan genkende ting. Og han kender geografien. Og han har lige været hjemme og set sit hus, for da han gik i 3. og 4. klasse. Så han er glad. Han er lyst til vej. Ja. I Horsens. Nej, det er ikke alle. Stadig med alle. I... Hvad stod der i en park? Mærkeligt. Og så har de smadret min mark, min barndomsmark. Med huse. Med huse. Meget mærkeligt. Legetøjshus. Nej, rigtig menneske. Forstår det ikke. Nej. Tak for turen. Hør du? Ja. Hør du nu? Ja. Ikke selv tøj. En af de ting jeg har reflekteret over, det er det der med, at vi skal være bedre til at forventningsafstemme fra begyndelsen af. Og problemet var jo i starten, at du ville gerne køre stærk. Jeg ville bare gerne overleve. Travlt i vej. Hvor går stærk? Er jeg travlt? Jeg var meget travlt. Ja. Jamen altså, hvis man finder en rygplads. Men altså, det var bare... Det gik lidt for stærkt nogle gange, synes jeg. Nej. Jeg fik lige lov til at... Jeg følte ikke, at jeg fik lov til at tage den sidste pause, jeg havde behov. Ej, det er ikke rigtig sidste pause. Men jeg troede virkelig ikke, at jeg havde brug for så mange. Jeg følte ikke en kop som. Spiste noget mere kød. Udover det, der kunne jeg. Ej, vi blev enige om, at vi ikke snakker om mad. Ja. Det er vigtigt for mig at snakke om mad. Når man kigger på, hvordan man skal spise. Hvad så? Det gør du lige nu. Hvor må du med det? Det er ulækkert for at spise. Spise aldrig, at vi er kongelige at spise. Nå. Men vi er kongelige. Jo. Hvor fælde det godt. Inden jeg så har du uden været rigtig god til at finde vej? Det meste af tiden. Undtagen i Tranbjerg. Undtagen i Tranbjerg og sådan nogle enkelte andre steder. Hvor ja. Det er ellers gået galt, så rigtig galt. Vi er opdaget i mål. Vi kører for forkert, hvor vi begynder til at køre tilbage. Ja. Vi er opdaget rigtig hurtigt. Det er jo. Men... stadigvæk ikke optimalt. Nå, jeg var i Lübeck. Jeg tror, det var en time i fryst, vi skulle bare i. Hvor er det den eneste for vejen? Timmies. Roden til alt ondt. Men alt i alt, så var du uden rigtig god til at finde vej. Tak. Så jeg bliver nødt til at give ham 9 ud af 10 stjerner. Det er nok. Men den sidste stjerne, det er hvis han kører rigtig hele tiden. Og han har noget lidt op til. Ja, han er en god rar. Fjolle måske sikkerhedsstjerner. Det ved jeg ikke, hvis det må være. Det er lidt svært, at vi ikke bliver udsat for nogle farer. Jo. Hvad? Vi er stødt sammen. Der var en ko på vejen. Det er rigtigt. Eller gjorde du ikke noget? Det er lige stjerne midt, det her. Jeg er ikke så god til at uddanne ryd. Dryden i sikkerhed. For eksempel så, når han kommer ned igennem en befærdet vej, hvor mennesker overalt, så siger han ikke ding-dong eller noget som helst, og folk er ved at vade uden i ham. Folk skal lære det. Lad dem som børn sådan noget. Kig derfor, før du går ud på en vej. Man, det står mennesker ikke. Ja. Ja, en tydelig skib er selv.
men andre trafikanter, de er syge. Men når man bevæger sig i Hamburg, enten som fodgænger, er man ved at blive kørt ned hele tiden. Ja, cykler, ja. Og som cyklist er man ved at køre fodgængere ned hele tiden. Det er fordi, jeg er cyklist, siger godt sådan her. På kryds og tværs af hende. Ja, så er der grusløs i. Dobbeltrettet cyklist, siger han. Så bred. Ja, så bred. Mine hjul, de er for tykke, simpelthen. Men det har været en god tur, synes jeg. Nej. Godnat. Ja. Jeg er så opklaret som stedet, der er en benene. Når på det. Okay. Det har krævet meget stor... Okay, det har krævet 6 cykel af. Ja. Så hedder det. Okay. Jeg siger det ikke. Hold det hemmeligt. Ja, godt. Det er så dagens hemmelighed. Morgenmad i 2 timer. Jeg spiser morgenmad i 2 timer. Altså kulhydrater. Ja. Det er ikke som om, at de sidste 3 dage har været nemmere end de første 3. Jo, de sidste 3 dage. Vil det være overskridt? Det her har været helt klart den nemmeste dag. 2 dage har det været nemmere. Er der jo selvfølgelig gode. Jeg synes, den her dag var den nemmeste. Det er nok mere nede den dag, det var den her. Ja, hvis du tilbage, så skulle være i hvad snakker du om? Jeg har ikke noget imod at køre stærkt, hvis der er mulighed for det. Det er der ikke. Men jeg kan stærkt, hvis der er mulighed for det. Fugt som planen, ja. Spis mere frugt og grønt. Ekspedition hele planter. Jeg er uenig med det deroppe. Ja, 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 det er, altså hele planter, hele planter på din dækker. Der skal vi jo kun spise hele planter hele tiden. Det er centreret. Vi skal faktisk ikke spise andet end planter eller plantebaseret kost helst. Det går jo nemt nice, ikke? For stald. Ja, det bliver dejligt at få det godt. Men ham der, han er faktisk begyndt at spise mere. Altså både at drikke altså plantebaseret juice og nu drikker han cola. Jeg har set, at han er meget stolt af ham, at han har spist meget flere planter, end han ellers ville. Det har han selv sagt. Ja. Han bliver meget tyk af det, jeg siger. Han bliver tyk af at spise planter. Ja. Hvad er det for nogle planter? Ja. Det er tydeligt. Vi har faktisk forsøgt at samle en maver. Jamen, da han spiser kød, jeg spiser ikke kød. Men man bliver tyk af at spise planter, siger han nej. De mængder det der. Han ved alt. Jamen han tror ikke, at en pose kilo i hovedet, det er nok om dagen. Det var kun kilo i en. Man må ikke spise 1 kilo om dagen. Nej, spis 1,5 kilo, siger han. Det må du ikke. Det er dårligt at spise alt for mange nødder. Alt for meget fedt i nødder. Tak for turen. Tak. Ja.